Dette er ABC Morgen med Jørgen og Kim. Nyt album, 30. januar. Første single er på gaden i dag. Den hedder Marquis. Vi har LOC med på telefonen lige nu. Godmorgen, Liam. Godmorgen. Skal vi lige klare formaliteterne til at starte med? Lad os gøre det. Hvilken parfume har du på i dag? Det er Hermé. Er det det store hit i øjeblikket? Nej, men jeg fandt den i en lufthavn til halv pris. Og du er ikke blevet skuffet? Det er ikke sådan, den lugter af småkager eller noget, vel? Nej, men jeg kendte den godt i forvejen. Så det er sådan citrusduft. Det er dejligt. Okay, cool. Så er vi det på plads. Det er jo altid der, vi plejer at starte. Yes. 2013 har været sådan et ret stille år for dit vedkommende, i hvert fald i offentligheden, kan man sige. Ja. Men det er der jo bestemt en grund til, fordi du har jo haft travlt. Jamen, jeg har tænkt, at nu vil jeg være helt secret agent-agtig. Og så bare holde min kæft og lave noget musik. Og det har du også gjort, men du har jo ikke været hjemme og gøre det. Du har været i Bang Serai, og du har været i Bangkok, to forskellige steder i Thailand og indspillet. Ja. Hvordan er det i forhold til, hvad du har lavet før og indspillet før? Jamen, det var egentlig, vi tog egentlig derned, fordi at normalt så tager alle danske rockmusikere ind til sådan en svensk ødegård eller et sommerhus ude for sæsonen og sidder og leger hippie og laver ny musik. Og så tænkte jeg, hvis jeg skulle have isoleret de der tosser, jeg arbejder sammen med, så blev jeg nødt til at låne min swimmingpool med Billy Tyler. så det blev den vej rundt. Det er bedre end en svensk pølseret i hvert fald, eller snus tobak. Meget, meget bedre. Men hvordan har det været for dig sådan rent personligt at stå et helt andet sted? Har det haft nogen indflydelse på den måde, du har lavet musikken? Jo, det har gjort, at vi arbejdede sådan lidt mere intenst. At det var mere fra lige når man vågnede til så sent, som man overhovedet kunne, fordi man skulle ikke først lige til at ned i studiet og alle sådan nogle ting der. Og lydmæssigt, så er det bare, det har fået en eller anden form for varme. Det ved jeg godt er sådan lidt fæsen, når man er musiker, så siger man, åh, musik lyder helt varm. Jeg tror faktisk godt, man kan høre, at det har været lidt andet klima indover. Jamen, det er jo nogle helt andre mennesker, du har med over rent musikalsk, end dem, du har arbejdet med tidligere. Ja, jeg har tidligere arbejdet sammen med S, som er producer. Han har også lavet de to sidste plader. Men jeg har sådan så meget som muligt forsøgt at inkorporere Michelle og Daniel, som spiller trommer og guitar, og har gjort det for mig lang tid. Men prøvet at få det med ind på pladen, så at vi kunne få noget af den der energi, vi også har på scenen sammen. Så det har været sådan en lidt speciel proces i forhold til ham der hiphopper, der er vant til bare at rappe ind over et beat og så det. Sacrilegium. Titlen på det kommende album, og jeg stillede mig selv det spørgsmål, jeg sagde, hvorfor LOC? Hvorfor skal det altid være så besværligt? Jeg er nødt til at finde en ordbog for at finde ud af, hvad fanden det hele det går ud på. Og så det, jeg vil nå frem til, det er, at det betyder enhver handling, som skænder det hellige. Ja. Jeg er nødt til at spørge, hvorfor? Jo, men det var egentlig fordi, jeg kan jo så godt lide den her, min elskede katolske symbolik, som jeg jo altid har gjort brug af, og også på tidligere plader og sådan nogle ting. Og så synes jeg, at det, der sådan opsummerer pladen, er i virkeligheden det sådan lidt en betragtning af, at jeg synes, vi har tendens til alle sammen at sådan søge det intrigante og skandalerne og sensationerne og sådan noget. Og i religiøs henseende, så er det jo sådan lidt, at man i virkeligheden ikke værdsætter det, man har foran sig. Og så tænkte jeg, det var bare meget beskrivende, hvis jeg lige skulle ind og bruge den der symbolik, da det at begå sacrilegium, det faktisk er det samme som blasfemi, det er bare en handling. Og så tænkte jeg, det beskrev det meget godt, og så fik det også den her æstetiske lyd, som jeg synes, musikken har fået. Det er ikke for at være helt besværlig. ABC Morgen, vi har LOC med på telefonen, og lad os høre den nye single. Her er Marquis. Giv mig 1,2 og en mikrofon. ABC. Marquis, ny single fra det nye album, der kommer 30. januar. Og vi har stadigvæk LOC med på telefonen lige nu, og Liam Marquis, som er første single her. Hvordan er den i forhold til resten af albummet? Jamen, den er faktisk lidt mere optempo end resten af albummet. Vi fandt ud af, da vi havde lavet den, at der faktisk ligger sådan en klip på YouTube med nogle tre tosser, der synger, jeg tror det er 200 forskellige sange hen over de samme akkorder. De samme fire akkorder, ja. Ja, og fandt ud af, at det findes, at der er to versioner af de her fire akkorder, eller de her ting, som bliver meget benyttet, og der fandt vi så ud af, da vi havde halvvejs igennem nummer. Gud, vi har i virkeligheden lavet noget, hvor de fleste Mariah Carey-sange kan synge henover. Så til
forskel er faktisk bare, at det bruger nogle mere, hvad kan man sige, venlige og måske lidt lettere akkorder at tage til sig, hvor en del af pladen er lidt mere beskidt og skæv i det, kan man sige. Men ellers så har det har den samme lyd, at det med Michelle på trommer og guitaren er så godt kamufleret med noget synthesizer. Men det er der altså, det den der lyd, vi er gået efter. Nu har jeg heller ikke LOC mistænkt for at være sådan alt for inspireret af Mariah Carey. Nej, man ved aldrig. Men altså, faktisk så helt kedeligt så opstod ideen, der ligger sådan en synthesizer på, og det var fordi, jeg synes, at nu er det ikke sikkert, at folk ved, at man er mere, men det hedder Sting. Han har engang lavet et nummer, der hedder Russians. Ja. Hvor der ligger sådan en synthesizer i baggrunden. Det er et meget depressivt nummer, men den rytme, den havde, synes jeg var helt vildt fed, og det var faktisk det, der inspirerede det lidt. Så det kan det være, at han var inspireret, men jeg kan, man ved det ikke. LOC, singlen ude i dag, Marquee, og i øvrigt også release på albumet her i slutningen af januar måned, hvor du blandt andet kommer hjem til Aarhus og skal spille det i Hermans i Tivoli Friheden. Ja. Og det bliver sådan en uropførsel, hvor du spiller hele albumet hele vejen igennem. Ja, spiller du fra start til slut. Jeg vil jo også helst have, at I kunne spille hele pladen fra start til slut, men det bliver sådan lidt langt nummer, inden der kommer noget snak igen. Så jeg glæder mig meget til ligesom at spille det hele, og folk får lov at høre det hele. Jeg glæder mig rigtig meget til med det. Så. Fantastisk. Liam, tak fordi du havde tid til at snakke med os, og vi glæder os til, at du kommer på visit, måske en gang her i den nærmeste fremtid. Jamen, det håber jeg også. Fantastisk. Alle jer tosser, der hører Radio ABC. Jeg håber, I har haft et fantastisk nytår, og stadigvæk har tømmermænd, for ellers har I ikke gjort det ordentligt. Ha' en god 2014. Og køb en plade. Ja, på en easy.